Ja. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Som I kan se, har vi samme tøj på, samme dag, samme person. Lille Ebi og min tøjbing. Nå, i dag skal vi lave en, hvad hedder det egentlig? 5 Ugly Photo Challenge. Men vi har så valgt 6 Ugly Photo Challenge. Ja. Så vi har, som f.eks. Lille, Heidi, mig og Sif. Ja, ja, måske så vi har bare taget sådan en billede der. Man havde sin telefon. Nå. Ved du ikke, det er en adresse? Nå, jeg tænker egentlig, skal vi ikke... Var det det, mit billede var? Sagde du? Ja. Nå, okay. Sif, du tænker, at du starter? Ja, ja, hvem skal starte med at tage? Jeg har lige sagt, Sif, du starter. Ja. Med at vise billederne af os. Ja, hvem skal jeg starte med at tage? Nå, ja. Vi starter med et originalt flot billede af Mathilde. Åh, nej. Ja, som vi ved, at hun altid kører. Nej. Så altså alle hendes videoer, så jeg starter lige med mit stær. Ej, hvor er det grimt, hvor er det forfærdeligt. Så viser jeg lige jer billedet her. Jeg kan lige se her, hvis vi kunne lige se. Fokuserer lige hurtigt. Fokuserer. Så vi kan se, at det er rigtig, rigtig flot. Vi gider ikke lige sætte ind, for det er meget besværligt. Så vi kan så bare lige se det her. Hun får hævn. Hun er beautiful. Det er en snap for mig selv. Så ja. Okay, skal jeg så også vende? Det er faktisk en skal jeg så også vise mit billede? Jo, ja, så vise mit billede. Ja, Mathilde. Okay. Jeg er faktisk lidt... Hvad fuck? Jeg har så taget billede. Skal jeg bare vise? Det har jeg set. Har du set? Ja. Yeah. Men det er sjovt. Men jeg ligner lidt en eller anden... Men det var så det der, jeg vil Katrine. Ja, jeg ved det godt. Nej, Katrine. Det er Sif. Det var Sif i sommerhuset. Var hun rigtig, rigtig smuk med sådan en lille dobbelthage? Det er hvor man fokuserer. Jeg har slet ikke dobbelthage på det billede. Nej. Det står jo sådan her. Nej, ja, du har glemt at fokusere tilbage, så. Men ja, det er det her billede. Jeg skal så lige fokusere på jer. Nå, det var der. Så undskyld lige for, at vi ikke lige hele tiden er fokuseret. Ja, men yes. Ja, okay, så går jeg bare videre til den næste person, som så bliver Sif. Der har jeg valgt det her smukke billede. Jeg vil ikke lige have en eller anden prostitueret. Det ligner jo, jeg er lidt skaldet. Eller al Sif. Der er Sif rigtig lækker, som vi nok kan se. Hov, så fik vi lige vinder. Hun ser rigtig pæn ud. Hun ligner lidt sådan en lille fugl, der ved at lægge det æg eller sådan noget. Det er rigtig fint. Det er meget imponeret af. Sif, kan du gå videre til Lily? Jamen, hun skal lige have vist billedet af mig, så. Fordi vi har lige vist to billeder af dig, så skal I vise billederne af hende, og så viser vi billederne af Lily bagved. Skal vi nu vise mit billede? Ja, som er Sif. Og ja, det her billede, det er en FaceTime-samtale. På Messenger. Samtale. Og jeg tror, du har været rigtig træt. Jeg tror, det har været morgen. Jeg tror, du har været rigtig træt. Det ser i hvert fald... Det ser i hvert fald sådan ud. man kan se mig. Jeg er seriøst, om man ser på. Men ja, det tænker jeg lige, kan få lov at se. Forfærdeligt. Hvis jeg kan finde ud af det her. Ej, jeg kan ikke finde ud af det. Ej, tvivl, stop. Mathilde. Må jeg se. Ej, du skal længere væk, Lili. Så ja, det er rigtig flot. Ja, og jeg håber, I alle sammen tager screenshot og laver en eller anden side om Sif. Hvad med jer, mand? Jeg har nogle rigtig grimme billeder af mennesker. Yes, så jeg tænker, at vi tager det her billede af Lily. Jeg tror måske også, hun er lige vågnet. Snipper vi sådan ud. Hun ligner en, der har tyndskid og skal til at skide. Ej, det gør så, hun også, det. Ja, er I klar? Så jeg viser det lige hurtigt igen. Så yes. Sådan her ser hun ud. Hun er rigtig køn. Hun ligner også lidt en baby. Hun ligner sådan lidt ad. Du skal huske at få huset her tilbage. Det husker jeg nemlig lige præcis. Det vidste godt. Ej, hvor har du det fra? Har du den nu varm før? Har du det koldt? Nej, hvor har du det fra, siger jeg. Det er bare sådan noget, ja. Jeg har igen et billede af Lili, og det er også et, der minder lidt om en prostitueret. Et eller andet lille flot billede.
jeg fik til sådan et Snapchat-filter på Snapchat. Og Lille har meget med at tage min telefon, så jeg var rigtig glad, og jeg fandt tusindvis af de her billeder. Hun er rigtig pæn. Hun ligner en, der lige er blevet skudt i halsen og sådan. Hun er i hvert fald rigtig pæn og laver en flot mund og hendes blik og sådan noget. Det er så lækkert. Så ja, altså det var faktisk det. Ja, altså vi tænkte, vi bare lige ville lave sådan en lille kort video. Fordi at vores sidste video, den var fucking 17 minutter. Ja, yes. Så det var lige en hygge video. Ja, og vi tænkte, at vi sådan lægger videoer sådan på hver anden dag eller sådan noget. Ja. Fordi at det er sådan, det vi synes, det er godt, passer fint-agtigt. Ja. Så er der sådan nogle dage, hvor vi sådan ikke glemmer det. Ja. Yes. Ellers prøver vi i hvert fald. Så tak, fordi I så med. Og gå ind og like vores sidste video. Yes. Nå, men tak fordi I så med. Husk at like, abonnere og kommentere. Så vil vi blive fucking, fucking glade. Jeg har hørt det, at man ikke må bande på YouTube, så kommer det der ting fra. Så. hvad hedder det? Og så håber I egentlig bare, at I får en fantastisk tredje skoleuge for nogen. For os i hvert fald. For os. Så vi ses. Hej hej. Boop!